Godmorgen. Klokken er 28. I dag skal vi til Palma. Så det bare sådan ender. Nu sidder vi i bus, og nu skal vi til Palma. Ja. Og shoppe. Er vi ankommet til Palma, og der skulle være rigtig mange butikker og lommetyve, så vi skal passe på vores tasser. Det er mega stort, og der er butikker overalt. Det er sådan en hyggelig gågang, som vi bare går på, og der er hestevogne og alting. Vi kigger lidt på bordene. De er altså søde, de her borde. Vi sidder egentlig bare på lidt is. Så er vi i kirken. Frokost. Katrine har fået en ny taske. Den er rigtig pæn. Der er mega mange cremer. Der er nogle med blomster, blå, orange og blå, hvide overalt her, ikke? Og guld deroppe. Og det er sådan noget, man putter i badekarret, og så opløser det, for eksempel den her, det er så lilla i opløsningsspandet og med lidt, ja. Så er vi kommet hjem fra Palma, og jeg sveder som en gal, og ja. Ej. Nu skal vi ud og spise. Ja, det bliver rigtig hyggeligt, og vi har lige gjort os lidt i stand og taget lidt fint tøj på og sådan lidt. Og ja. Aftensmad.